Hold da op, så mange glade mennesker, der er samlet her. Kirsten, vil du fortælle lidt om, hvad I har gang i? Gerne vil prøve at lave lidt mere biodiversitet i vores hjemkommuner og i vores nabolag. Og så tænkte vi, at nogle af alle de grønne ørkener, som vi kalder dem, der ligger rundt omkring i vores kommune, at vi vil prøve at gøre det med større biodiversitet. Så rigtig gerne have grundejerforeningerne med. Så er det din egen grundejerforening her? Bor du selv i området, som du har fået med? Ja. Det er min grundejerforening, den her. Eller vores grundejerforening, som er i gang her. Og du har fået bestyrelsen med på det også. Hvad var processen bag det? Jamen egentlig så havde vi først tænkt os, at vi ville lave sådan en blomstereng. Men nogen, der havde erfaring med det, sagde, at det var for svært at holde. Og så fik vi lidt i tænkeboksen, og så ændrede vi det egentlig til det her projekt med noget krat i stedet for, at vi kan holde sig selv. Så I forventer ikke, der bliver den store pleje efterfølgende, når det først er etableret? Nej, nu har vi plantet det efterår. Vi har den 29. marts i dag, men det her blev plantet i november sidste år. Så nu har det jo stået og fået godt fat. Og så for at holde det væk her første sæson, hvor buskene skal etablere sig, så lægger vi pap ud, og så har vi hentet kommunekompost. Og det er der en hel masse forskellige, der har gjort i løbet af ugen. Så der var nogle af dem, som ikke kunne være med i dag, de meldte ind og sagde, at vi kan godt lægge sådan en bunke kommunekompost. Så det har været delt ud over mange forskellige mennesker og hente alt det her kommunekompost. Det står simpelthen helt selv for det. Eller har I også haft entreprenører ind over til at hjælpe med at få græsset af? Nej, vi har en herovre, der arbejder på en maskinstation. Og det er det eneste hjælp, det er udefra. Altså betalt hjælp, kan man sige. Ja. Og så planterne har vi selvfølgelig købt. Og dem har vi købt af Anders Højmose, som har planteskole i Grønbjerg. Og han har vejledt os i, hvad vi skal plante herude, hvor det blæser helt vildt. Det hedder Blæsenborg Allé. Og hvis du kan se, de træer der, de er jo 20 år gamle, men de kan ikke holde herude. Det blæser alt for meget. Så vi prøver ligesom på så det har Anders Højmose hjulpet os med at finde noget, som kan holde til den voldsomme vind, vi har her i Vestjylland på Blæsenborg Allé. Så det ligner, at der er et lille egetræ og noget af ordentligt buske. Ja, altså det var Anders, der foreslog at plante det lidt i grupper. Så vi har gjort det, vi har plantet slåen i midten. Og så rundt om slåen, der har vi plantet vildrose. Og så rundt om vildrosen har vi plantet bærmispel. Og så herude for uden er der aronia. Og så har vi plantet nogle egetræer, som vi tænker på sigt kan afløse de her, som ikke kan gro her. Vejledning og råd til, hvad der kan gro i den her meget sandede jord og tørre jord og meget, meget forblæste jord. Ja, og nu må jeg jo nok ikke tage mere af din tid, fordi det er jo et godt projekt, I har gang i her. Kirsten, er der et eller andet godt råd, du vil kunne give videre til andre, der drømmer om sådan noget her på deres grundejerforeningsareal? Altså det vigtigste er jo at få folk med i det og lave et kompromis og sige, at vi prøver det af her. Og jeg synes egentlig også, det er en god idé, at man ligesom prøver det af, inden vi udbreder det alt for meget. Og så det blev også sådan et kompromis, og vi tog det op af 2-3 år på den der generalforsamling. Lidt en model, der kan skaleres op, kan man kalde det sådan. Ja. Cykelstien herovre er der nogle barer, hvor der er plantet frugttræer i. Så det fik vi også igen på den der generalforsamling. Og så vil vi ønske rigtig held og lykke med det. Ja. Og bravo. Ja, tak skal du have.